Hej alle sammen, og i dag vil jeg starte noget nyt, så jeg ikke har optaget før, eller noget spillet, sådan, eller jeg har spillet en del. Det hedder Star Conflict Invasion, og det er et MMO RPG ude i rummet spil ting, med fly og alle mulige ting. Og du kan customization dine fly med alt muligt. Så det er et ret fedt spil. Jeg vil vise jer lidt med hvad det handler om og sådan noget. Det her, det er altså skirmish PvP. Det er PvP, hvor andre. Det her er PvE og noget class. Det her, det er så det fedeste spillet. Det er simpelthen, det her er en class, eller i starten af spillet, når du kommer ind, så har du 3 classes at vælge med. Der er Federation, Empire og Jericho eller sådan noget. Jericho. Jeg har valgt Jericho, og det gjorde en af mine venner også. Og det er alle de her små nogle, de klaner. De små klaner, som folk kan oprette. Og det kan du joine, og så ejer du simpelthen det der. Eller hvis du laver et nyt, så for eksempel de her kan du for eksempel få. Og sådan noget. Og så hvis du ejer, og så hvis der er nogle fjender, eller hvis der er andre, for eksempel nogle herovre fra, eller sådan noget. Eller nogen, der kommer ind, så har du tilladelse til skyld. Det kan jeg rigtig godt. Så jeg tænkte på, og det her, det er simpelthen, du går ud og leder efter ressourcer for at opgradere dit skib og sådan noget. Og så kan du flyve til Empire og til Federations hovedbaser og angribe deres hovedbase. Yes. Vi tager en PvP. Tager the source og engage. Og så leder den efter, så kan man her. Jeg har så masse forskellige fly. Det er de her jeg bruger. Det er de stærkeste. Men hvis I kan se her, i ships er alle mulige forskellige. Altså, jo flere du får, du kan købe Empires, Federations og Jericho skibe. Og jo højere level det skib du får bliver, jo flere og bedre skib kan du få. Jeg vil bare se her, hvis jeg kan bruge machete. Ellers skulle vi. Og de her moduler, det er noget specielt. Spillet er gratis på Steam. Ja. Men, ja, jeg ved ikke. Lad os komme i kamp. Yes. Yes, så er vi in-game online. Jeg spiller vist Capture the Flag. Nej, jeg spiller Beacon Hunt. Det betyder, at der spawner beacons, som vi skal overtage, og den der så får de fleste beacons, jeg tror der kommer 10 eller sådan noget, og den der får 6 eller mere, får så vinder en og jeg har en modul, der kan gøre mig usynlig, så det er fedt. Det er online. Og det er rigtig fedt, og som jeg sagt, så var det gratis på Steam. Og sidst. Så er det bare ved at komme væk. Der er lavet manøvrer nu. Hvis man er en, der er meget til store, massive krigsspil, så er det et rigtig fedt spil det her. Jeg er nemlig til sådan noget online, massiv psykospil. Jeg elsker det her. Det er ret fedt. Så jeg prøver den her nu. Det er min fighter. Det andet, det var en stalker. Det her er en fighter. Det har stærkere kanoner, hurtigere, og de kan ikke gøre så synlige. De kan opgradere deres skjold, så de regenererer skjold hurtigere. I kan se herude til venstre, der er den gule bjælke. Nej, herude til højre, der er den gule bjælke, det er dit liv, og den blå er dit skjold. Og til højre kan du se den hvide bjælke, I kan se. Det er nitro eller speed.
Og det andet, det var hurtigt speeder. Helvede, hvad er det, du skyder efter, du skyder til? So, don't attack me, please. Det er irriterende, han bliver ved med at gå efter mig på den måde. Ja, nu er han væk. Han er sikkert død. Ej, lad os se. Skal vi her? Nej, han var der. Satan. Det er... Ja. Det er ikke de bedste fly, jeg har. Men så kan vi... Ja... Det er den der er den bedste. Den skader mest og sådan noget. Man skal bare lige... Der er nogle gange... Nogle, der er ret stærke. For eksempel sådan nogle her. Så kan I se her, hvor mange... Det bedste ved det, ikke? Det er, når man sådan dør sådan rigtig mange gange, så kan man ikke se det, hvor mange gange man er død. Så man bare sige sådan, jeg har aldrig været død før. Det er set. Ja. I ved. Det er sjovt, ikke? Bare lige for at pippe stemningen lidt op. Skal vi lige lokke på ham der. Og vi skyder, men bliver blød den der. Kom nu. What? Og der er en medic, der går efter mig. Lord. Det er den her. Fuck, bliver den ikke ud? Der. Ej, det går dårligt, mand. Hold kæft. Nå. Lad os prøve den her igen. Der er en grund til, at når jeg spiller LOL, så snakker jeg ikke på, fordi jeg kender mange, og jeg er selv en af dem, der flamer meget. Så andre spil, næsten alle spil, jeg simpelthen snakke. Det er kun lige LOL, at jeg ikke gør, fordi sådan, det er ikke særlig fedt på at høre på mig sidde og skrige, tror jeg. Det er meget fedt at høre på PewDiePie. What? Okay. Jamen, det var da bare slet ikke svært, det der. Det var da bare slet ikke svært. Nå. Ja. Hvad er der mere at sige? Jo. Vi kan... Altså... Der er de her skibe. Der. Den der starter man med, når man har Malgiri scope. Så er der, får man den der. Så får man den, jeg lige spiller med. Og så får man den med shitten her. Og så er jeg kommet videre. Eller man kan også vælge at gå den her vej fra den der. Og så ned til den her tanky shit. Men nu vil jeg lige gøre noget. Den her vil jeg skifte ud med den her. Så der. Fordi den har nogle... Det skulle gerne have nogle ret flippede våben. Men hvor de må være på den her så. Ja, det er her. Så lad os gå ind i en PvP. Og her, der kan du, når du kommer op i tiresne, altså de der levels, så ryger du længere og længere op her. Og så er der sådan noget forskelligt noget. Du får noget ekstra noget, når du flyver og sådan noget. Med den rang på. Og så er der kontaks. Det er sådan noget kontrakt noget, hvor du kan tjene lidt penge. Sådan nogle ekstra monies for at opgradere din våben. Armory, der er sådan nogle dele, du kan købe, missiler og sådan noget. Og shield boosters, ja, alle mulige boosters og sådan noget. Og så er der workshop. Det er hvor du unlocker dem. Altså hvor du ikke behøves at... Eller, det er der du bygger tingene, hedder det. Letterboards, noget ranking, så er der help, og der er quests herude. Noget quest mode, får nogle af de her, og sådan lidt. Ja. Ja.
alle mulige ting. Nå. Nu vil jeg vise jer det der, hvor man flyver rundt her. Undock. Så. Hopper vi lige ud. Så nu er vi ikke en mission. Nu er vi simpelthen ude af vores skib. Og flyve rundt for at finde ressourcer og mine og alt muligt. Hvis vi lige kigger på mappet her, så kan vi se, at vi er her. Og vi kan tage et jump her. Eller her, eller her, eller her. Jeg tror vi tager det stripped. Ikke strip. Hahaha, hvor det er bare sjovt. Du kan næsten angribe alting. Der er nogle alien portals. Næsten umuligt at nakke. Synes jeg i hvert fald. Jeg har brug for den her transport ship, derfor angriber jeg den. Ja, nu går de der beskyttere selvfølgelig efter mig. Det er jo klart. Jeg kan jo prøve mig næsten. Og de er ordentligt stærke. Glem dem. Jeg fokuser bare det der skib. Ja, sådan er spillet. Og hvis med de her våben, altså, der er forskellige klasser. Og de der ting, som jeg fortalte om. Skadet over meget der. Jeg kunne meget godt tænke på den der. Skadet over meget noget der. Sætter vi den her på, så vi ikke crasher. Skønt. Og jeg ved ikke om I så det, men jeg havde en quest med det her. Eller en slags af det. Hvor jeg skal finde, når vi nakker de her, så burde der gerne droppes loot der. Den der har jeg faktisk en quest. Nej, det har jeg ikke. Så suger jeg den ind, scanner den. Og så tager jeg ind. Altså, du scanner den selvfølgelig først. Og der er nogen, der viser det. Man scanner altid ting, inden man tager dem. Ellers så kan det risikere, at du får noget, der ikke er så smart. For eksempel en nuke eller et eller andet. Fake bombe eller et eller andet shit. Men det er altså ikke særlig smart. Fordi så ryger de i skib. Og hvis du havde alt muligt. Du kan se hernede. Nede i højre hjørne. Kan du se alt muligt. Eller det kan du se i min inventory. Det er det jeg har med. Altså. Hvis jeg dør, så mister jeg de ting jeg har samlet op. Men jeg bliver selvfølgelig respawnet igen. Jeg tænker at vi tager et jump. District. Hvis der er nogen der ser Star Wars, så er det ligesom de der små ting. Eller de der runde ting. De putter på. Ja. Det er ligesom dem. Det er ligesom de der, hvor de hopper i hyperspace. Kæft, hvor den der irriterende, det er helt sindssygt. Gider du stå stille? Den ramte den der. Den ramte også. Bang! Den ramte ud over den også. Der er bare... Så får vi besøg af aliensene. What? Og det skal lige få lov til at flyve lidt her. Nej, min skjolde, nej, don't kill me. Burde vi være redde. Vi skal bare lige derover, og så skal vi bare lige det igen. Vi overlevede. Nå, vi må nok hellere lige komme ind med det her. Ja, så vidste vi det. Det er ikke så smart. Ja, og så kan du... Når vi lige har været inde med tingene, så går vi ud og tager et jump.
Det tænker jeg. Fordi nu sagde jeg, at jeg ville tage et jump. Så får vi lige godkendelse til at lande. Det skal man. Ja, jeg ved ikke hvorfor. Så klikker vi. Går vi ud igen. Nu har vi afleveret tingene. Og så tager vi bare det tætteste. Det må være... ikke Alien Portal, der kan vi komme ind, men det bliver synlige. Strip dispositiv. Tror jeg er det tætteste. Ja, det er det tætteste. Så vi flyver derover, og så tager vi jump, og så ser vi kan finde det der, vi skal bruge til den skill quest. Ja, der kan du så se, der jumpede nogen ud, altså fra det tripped og herhen til basen. Det er det der, vi nakkede før. Og de jumpede så herhen. Vi kan desværre ikke se, når vi jumper derhen, men når vi kommer tilbage, kan vi godt se. Eller når vi er der. Så gør den klar til jump. Og boom. Nej, man kan ikke se det. Lidt nederen. Det synes jeg var så ret fedt at se. Så, nu er vi her. Der er nogle fjendtlige der. De gør så næsten det. Jeg tror, at vi glemmer det. Au, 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 au. Damn. Den gjorde ret ondt, du. Så er jeg tilbage. Undskyld. Der kom lige nogen på besøg. Nå. Ja. Så den her vil prøve at klare, men lad os da klare noget andet. Lad os prøve at købe den der booster, som de siger, at vi skal købe. Ja. Nå, de kom lige tilbage. De havde glemt noget, så ja. Det blev også lige nødt til at tage mig af. Nå, vi skulle købe de der skide boostes. Jeg kan simpelthen ikke finde det. Jeg kan huske, vi havde den der shield booster i starten, inden vi gik ind i online. Jeg viste jer det, mens vi ventede. Jeg kan simpelthen ikke finde det igen. Det er kraftedeme også bare. Se. For helvede. Sådan noget lort. Energisystem pis. Shield booster. Hvor helvede er den henne? Jamen jeg kunne ikke finde den. Var den hen? Det skal godt være den herhen. Var det her? Der booster her. Og en 10. Hvad fanden? Men jeg bliver lige nødt til at gå hen og se tilbage i videoen. Ja. Jeg fandt det. Det skulle være Armory. Det aktive moduler. Der, se, jeg fandt det. Jeg sagde, at jeg kunne. Der kom endnu en. Det var da helt sindssygt, mand. Nå, jeg købte den der. Men jeg klarede ikke den her. Buy a booster in the bottom panel of the station interface. Hvor fanden er det lort henne? Det er hernede. Vi er enige om, det var i bunden. Bottom. Station interface. Station interface. Station interface.
ikke her. Station interface. Jeg ved ikke, hvor det er henne. Station interface. Station interface. Hvor fuck? Hvor fuglen? Undskyld, det hørte I ikke. Jeg sætter en biptone på den der. Siger den lige bip. Øj, hvor i alverden er det henne? Det er da helt sindssygt. Jeg kan ikke finde den. At bottom buy a booster in the bottom panel of the station interface. Bottom panel. Bottom station interface. Prøv, hvis nogen af jer skal se det her, please skriv det i den der. Den. Ja. Den der ting. Jeg kan slet ikke snakke. Lige skriv det i kommentarerne. Der var den. Jamen for en. Hvor er det henne? Station interface. Det er det interfacet. Så skal jeg købe en booster. Hvor køber man en booster hen? Er det her booster? You can choose any song or model skal change it. Nej. Kan den ikke give en vejledning eller et eller andet lort? Begynder snart at få spas med det der, mand. Hvor mere nu? Bottoms interface. Jeg kan ikke finde det. Ved du hvad? Jeg tror bare, jeg ændrer episoden her. Lige efter en pause. Flot. Nu har jeg vist jer lidt gameplayet og lidt så. Det er et ret fedt spil, det her. Jeg synes helt bestemt, I skulle prøve at kigge det på Steam. Jeg skriver det i description, hvad det hedder, og et link til det på Steam Power. Så I må have det godt. Og så, eller I må have det godt, indtil vi ses igen. Farvel.